Ja. Tager lige noget vand. Ja, ja. Tænk på, at vi ikke lige skal finde på noget julesang. Kvæd med Ørle og Mat, så er det jul igen i nat. Ja, ej, måske noget andet. Ja. Der er nisser på spil, for de er til. Ja, nej, den er også... Den er... Henter din bare. Det er synd, den er taget. Det er ærgerligt. Skille hvad dinka du. Jesus, Jesus, Jesus. Og hør det om at. Hvad? Alle om at. De er den tøjte jul igen. Ja, den er sgu god. Ja. Jeg føler sådan. All I want for Christmas. Den er... Yep! Jeg julemanden. Skal de have flere bajer? Nu begynder julen jo at danse.